confidence. Yeah. Heureusement que c'est pas rentré tout là. Jeg tror, det er det jord der, som de farver op i sæsonen nu, og så skal jeg knuse og så blandes med vand. Hvad er I i den kommentar?
Yeah. Perfect. So they got to update us so he could update. Ja, det er rigtigt, for den rev går hele vejen igennem, ellers, ikke? Ja, men den er sådan rigtig længere, man kan se. Ja, det er sådan rigtig længere, man kan se. Ja, det er sådan rigtig længere, man kan se. Ja, det er sådan rigtig længere, man kan se. Ja, det er sådan rigtig længere, man kan se. Ja, det er sådan rigtig længere, man kan se. Ça c'est la paille. Okay. Voilà. Yeah. Non, la naturelle. Oui, naturelle. Ça c'est de la paille sauvage. Pour que si l'étranger qui vient là, ils vont lui donner. Parce qu'ils vont demander aide. Bon, quelqu'un qui est. Ok. Ça c'est la. Je vais aller là, là.